Alt hvad du har, det er du selv skal samle, hva'? Men så bliver den jo ikke med gjort over. Det er rigtigt. Selvgjort og velgjort, ja. Jeg har min topkasse, der er plads til en 12-tommer, og så et horn. Der kan jeg smide i, derfor den sparker røv. Jeg kan sparke den op med 1200 watt. For det er en gammel Stageline, den bekendt. Det hedder XXL 1200. Jeg kender ikke lige modellen her, men jeg har et par rigtig fine JBL 12-tommer. Ja, det er ingen problem at finde der horn til. Men der sidder ikke noget delspil i, det kører kun et med, som min 12-tommer spiller lige så meget i skat, som de spiller. Det må det ikke. Så kan du sætte et delspil ind her. Det laver jeg lige. Okay. Kom ned med Jan, og så tager de kasser der med, så tager vi en snak om. Skal jeg kun have topkasser med dernede? Ja. Og jeg kører ud i to, der jeg kørt aktivitetsbiler. Ja, men også på bund. Ja, og det er det eneste skiller ad. Ja. Men 12 tommer, den skal helt sikkert blive en fordel. Ja. Yes. Ja, det er vigtigt. Okay. Jeg har smadret en af mine horn ved at